Mit navn er Leif Davidsen, og jeg befinder mig her i Stevnsfortet, et af koldkrigsmonumenterne, som vi har her i Danmark. Og fortet her er ligesom mig et barn af den kolde krig. Jeg kan godt huske den kolde krig, og jeg kan huske den frygt, for eksempel mine forældre følte tilbage i 1962 under Kubakrisen, hvor verden holdt vejret i nogle meget afgørende døgn, fordi Sovjetunionen og USA var så tæt på en krig. Vi åndede så alle sammen lettet op, da skibene vendte rundt ude i havet og tog tilbage til Sovjetunionen. Det var under den kolde krig, hvor man også byggede det her fort, hvor man skulle dels holde øje med de sovjetiske og andre Warszawapagt flådefartøjer, der sejlede ud i Østersøen. Man skulle være klar til at forsvare Danmark mod angreb fra polske, østtyske og sovjetiske soldater. Og på den anden side af havet, der trænede disse soldater, tusindvis af dem, i at lave landgang på de danske kyster. Og hvis det ikke var gået med konventionelle våben, ja, så skulle man bruge taktiske atomvåben. Og jeg er sikker på, at soldaterne, de danske soldater, der har været her i det her fort, har siddet og spekuleret over, om den her kalk har kunne holde til det, hvis en bombe faldt direkte over dette fort, som lå hernede på Stevns. Heldigvis sluttede den kolde krig, inden den blev varm. Og det skal vi være glade for. Kun tåber kan savne den kolde krig eller atomtærsklen, altså afskrækkelsesvåben, disse fantastiske frygtindgydende atomvåben, der kunne have slået os alle sammen igen. Kun tåber kan savne Berlin eller